Vi har udarbejdet en undervisningsvideo, som tager udgangspunkt i en problemstilling om, hvordan man kan integrere teori i idrætsundervisningen gennem flip learning. Videoen tager afsæt i, hvordan man som underviser kan planlægge, udføre og evaluere et OLED-forløb. Vi anvender programmet Screencast-O-Matic, da det er let tilgængeligt og anvendeligt til teoretisk brug. Hvorfor Screencast-O-Matic i idrætsundervisningen? Teori kan være svært at integrere i idrætsundervisningen, i det tiden er knap, og eleverne skal nå meget praktisk på kort tid, samtidig med, at de skal have teorien med. Derfor kan en video, som tager et teoretisk afsæt, gøre, at eleverne før idrætsundervisning allerede er klædt på til det praktiske arbejde. Da idrætsfaget typisk kun har 2 lektioner ugentligt, kan man ved hjælp af video udnytte den lektionstid fuldt ud til praktisk arbejde og bevægelse. Ydermere bliver elevernes udbytte af den praktiske del optimeret i det, de er klædt teoretisk på. Eleverne kan selvstændigt se videoerne hjemme og har hermed et ansvar for forberede sig til undervisning, da videoerne er meget korte og det ikke er tidskrævende, og eleverne vurderer selv, hvor mange gange videoen ses. Da idrætsfaget er blevet et eksamensfag efter den nye skolereform trådte i kraft, er det også en måde at få mere teori ind i undervisningen, uden at det tager tid fra det praktiske. Når man arbejder med planlægning af idrætsundervisningen, er det vigtigt at forholde sig til fælles mål. En målsætning for dette forløb kunne være, at eleverne skal gennemføre orienteringsløb ved hjælp af kort og kompas. Herunder kunne man sige, at eleverne skal kunne navigere i skoven via kort, at eleverne skal kunne gennemskue, hvilken rute der er kortest, og eleverne får kendskab til alternative rum i idrætsundervisningen. En del af teorien kunne være at forklare eleverne om et O-løbskort opbygning. Hvordan læser man et kort? Hvor finder man posterne? Sikrer sig forståelse for målstoksforholdet, og ellers hvad der optræder på et O-løbskort. Som der også skrives i fællesmål, er en vigtig funktion i O-løb at kunne anvende et kompas. For at kunne anvende et kompas skal man vide dens egenskaber, som blandt andet nordpilen og kompaslinealen og de andre egenskaber, kompasset har. Det er vigtigt at evaluere på videoerne, da elevernes teoretiske afsæt kommer herfra. Man kan derfor som underviser stille eleverne nogle opklarende spørgsmål, som de som udgangspunkt kun ville kunne svare på, hvis de har set videoerne hjemmefra. I dette undervisningsforløb kunne det være egenplacering på kortet, hvor er start og mål, genkendelse af poster, vandløb, terræn, højdemeter osv. For at runde denne lille video af, kan man med denne smart art i grove træk se vores overordnede overvejelser bag det at bruge video som teoretisk del i idrætsundervisningen. Altså lærerens forberedelse er at udarbejde en video, som danner teoretisk grundlag for det praktiske forløb. Elevens lektie er at se videoerne således, at de er klædt på til den praktiske del, og efterfølgende er det lærerens opgave at samle op og evaluere på elevernes udbytte af videoerne.